Zoologisk Have København præsenterer Zoo Børneklub. Her er pandaen Pelle og kænguruen Kaja. De skal flytte ind i zoo. Pelle og Kaja! Velkommen til zoo! I skal være med i den nye børneklub, og det foregår lige nede i klubhuset. Men ved I hvad, jeg skal altså ud og fodre nogle elefanter, så vi mødes bare dernede. I finder selv vej. Hej! Klubhuset. Det er der, I skal hen. Godt, at Kaja har et kort. Så er det nemlig meget nemmere at finde vej. Afsted med jer til klubhuset. Ja, det er Zootårnet. Det er faktisk 43 meter højt, og man kan se alle dyrene fra toppen. Det har I altså ikke tid til at se. Dyrepasseren venter jo på jer ved klubhuset. Pelle og Kaja, I er vel ikke på vej mod tårnet nu, vel? Pas på trinene. Godt gået, venner. Nu kan I se ud over hele zoo. Ja, dans du bare, Kaja. Det er en velfortjent sejrsdans. Er du okay, Pelle? Der er også mange trin helt herop. Godt, at du har sådan en god ven som Kaja, der lige kan hjælpe dig op. Men altså, I var jo på vej til klubhuset. Måske kan I få øje på klubhuset gennem kikkerten. Nå, de vil nok søde. Au, nogle skarpe tænder. Tror du, det kunne være din fætter, Pelle? Hov, der har vi jo dyrepasseren. Skynd jer over til hende. Du ser lidt træt ud, Pelle. Jeg er sikker på, at dyrepasseren har sørget for en dejlig blød seng til dig henne i klubhuset. Næh, hov, Kaja, du har fundet en vogn. Den tror jeg faktisk godt, at Pelle kunne have brug for at sidde i. Nå, ikke? Det er meget pænt af dig, Pelle. I er godt nok søde til at hjælpe hinanden. Så, venner. Jeg tror snart, vi er ved klubhuset. Nej, Pelle. I skal ikke gå ind på legepladsen nu. Dyrepasseren venter jo på jer. Ja, det er en meget fin løbebane. Løb I to om kap. Men så skal I vist videre til klubhuset bagefter. Klar? Parat? Hvad er det, Pelle? En giraf? Hvor? Ej, der blev du snydt, Kaja. Hvor bliver Pelle og Kaja af? De burde altså være her nu. Har I virkelig tænkt jer at køre til klubhuset? Jeg vidste ikke, du havde et kørekort, Kaja. Desuden, så tror jeg, I får svært ved at starte bilen. Pelle, er det lige præcis nu, at du skal tage en lur? Kaja, du må hellere vække Pelle, ellers kommer I aldrig frem til klubhuset. Nå, har du nu også brug for en lur? Jamen altså. Finder Pelle og Kaja nogensinde frem til klubhuset? Kan Kaja overhovedet læse et kort, eller lader hun bare som om? Findes der køreskoler for kænguruer? Og får dyrepasseren nogensinde Pelle og Kaja at se igen? Følg Zoo Børneklub på YouTube og se med i næste afsnit.